Jeg skal lige... Kom nu bare! Jeg skal lige ordentligt for. Kom nu bare! Hvorfor er han egentlig gået den? Hvad mener du? Er det ikke hans åndedræts nu? Jo. Okay, pause. Pause? Seriøst, kom nu. Må du overhovedet bære? Hold nu kæft. Altså, Kom nu. Altså, vi er enige om, at han har givet dig sofaen, ikke? Nej. Jeg ved godt, at han er blevet fra dig, og han har været en kæmpe nar. Men du beder mig simpelthen ikke om at stjæle min bedste vens sofa. Skat, hvad sker der? Er du gravid? Hvad? Ja, jeg er fucking gravid, og det burde alle skulle da vide. Ja, sorry. Hvad er det? Anders har jo... Okay, han ved ikke, at du har taget den. Ja, fuck sofaen. Anders har knaldet med Rikke. Seriøst? Jeg vil ikke have den sofa. Det kommer til at gå lidt stærkt, men da jeg læste opgave 1, der tænkte jeg, at jeg gerne vil gøre brug af en rekvisit, som virkelig understøtter, hvor karakteren er henne følelsesmæssigt. Det er også derfor, hun har meget, meget travlt med at komme videre, fordi hun gerne vil væk fra det her smertefulde sted, hun står. Og det er derfor, han gerne vil stoppe op, fordi han både gerne vil lukkes ind i, hvad det er, der foregår, men han vil egentlig også gerne have, at hun mærker efter. Og så har jeg tænkt, at jeg gerne vil gøre brug af flere forskellige lag af hemmeligheder. Jeg har haft en ambition om at have en åbenlys hemmelighed, som skulle være, at hun ikke har fået lov til at tage den her sofa. Men den reelle hemmelighed er jo egentlig, at hendes ekskæreste og hans bedste ven har været hende utro. Det er også her, hvor jeg virkelig tænker, at der er noget på spil imellem karaktererne, fordi hun godt ved, at det er noget, der kan ændre hans blik på hans bedste ven. Og så har jeg valgt at gøre brug af kameraets hemmelighed, som er, at hun er højgravid, og det opdager vi som først, da hun siger det til os. That was a minute. Thank you very much.